Videoen handler om at tegne en graf for en lineær funktion ud fra en tabel. Vi ser på en bestemt forskrift for en lineær funktion, ylig 1,3x plus 2. Det kunne være et udtryk for længden af noget skæg i forhold til, hvor mange måneder der er gået. Vi skal så udfylde tabellen her med tal ud fra forskriften, og så kan vi bagefter afsætte punkterne i koordinatsystemet og tegne grafen. Først indsætter vi x lig med 0 i forskriften og regner ud, at det giver 2, fordi 1,3 gange 0 er 0 plus 2. Hvis vi indsætter 1 på x's plads, får vi 3,3. 2 vil give 4,6. Og så kan vi springe lidt i tabellen og udregne, hvad y er, hvis x er 5. Det giver 8,5. Vi kunne også godt vælge at se på, hvad er y, hvis x for eksempel er minus 1. Så skal vi udregne, hvad minus 1 gange 1,3 plus 2 er. Det giver 0,7. Så har vi udfyldt tabellen og er klar til at tegne punkterne ind i koordinatsystemet. Det første punkt, vi har i tabellen, det hedder minus 1, 0,7. Her skal vi så afsætte punktet, hvor x er lig med minus 1, og y er 0,7. Det gør vi så godt vi kan. Så afsætter vi 0,2, 1,3,3, 2,4,6 og endelig 5,8,5. Vi kan se, at punkterne ligger på en ret linje. Når vi skal tegne grafen, så tager vi en lineal og tegner den rette linje, som går gennem alle punkterne.